En grisemor havde 3 små grise. En dag sagde hun, I er blevet for store til mit lille hus. Det er på tide, at I får jeres egne huse. De 3 små grise fulgte deres mors råd og gik hver for sig ud for at bygge huse til dem selv. Den første lille gris besluttede sig for at bygge sit hus af strå. Det vil kun tage mig et par timer, sagde han til de andre. Det bliver for skrøbeligt, advarede de 2 andre grise, men den første lille gris lyttede ikke til dem. Han byggede hurtigt sit hus af strå og lagde sig ind for at lune sig. Den anden lille gris, som ikke var helt så doven som den første, besluttede sig for at bygge sit hus af pinde. Det kommer kun til at tage mig 1 dag, sagde han. Og på en dag byggede den anden lille gris sit hus og lagde sig ind for at lune sig. Imens den tredje lille gris advarede ham. Man skal arbejde hårdere end det for at bygge et stærkt hus. Da den tredje lille gris havde besluttet sig for at bruge mursten, tog det ham flere dage at bygge sit hus. Imens legede hans brødre i engen. Efter en stor indsats fik den tredje lille gris færdig med sit hus, der havde solide og tykke vægge. Så fik de 3 små grise øje på den store stykke ulv, og de løb hjem for at låse sig inde i sikkerhed. Ulven kom til huset af strå og sagde, lille gris, luk mig ind. Nej, herr ulv, svarede grisen. Så ulven pustede og prostede og blæste huset omkuld. Den lille gris nåede at løbe hen til sin brors hus af pinde. Men ulven kom også til hans dør og sagde, små grise, luk mig ind. Vi vil ikke lukke dig ind, herr ulv, svarede de 2 små grise. Så pustede og prostede ulven og blæste huset omkuld. De 2 små grise løb panikslagne hen til murstenshuset. Snart efter kom ulven til døren. Små grise, luk mig ind, sagde han. Nej, det vil vi ikke, sagde grisen. Ulven pustede og prostede og pustede og pustede. Han pustede og prostede endnu hårdere, men han kunne ikke blæse huset omkuld. Så han sig omkring for at finde en vej ind. Ulven sprang op på taget og kiggede ned i skorstenen. Da de 3 små grise havde hørt støjen oppe fra taget, satte de en stor gryde med vand på komfuret. Ulven gled ned af skorstenen og faldt ned i den store gryde med varmt vand. Den ene lille gris satte et låg på gryden og sagde, det bliver enden på den store stykke ulv. I kan begge bo sammen med mig i mit hus, sagde den tredje lille gris, og en stor stykke ulv kan aldrig nogensinde skræmme os igen. Slut. En grisemor havde 3 små grise. En dag sagde hun, I er blevet for store til mit lille hus. Det er på tide, at I får jeres egne huse. De 3 små grise fulgte deres mors råd og gik hver for sig ud for at bygge huse til dem selv. Den første lille gris besluttede sig for at bygge sit hus af strå. Det vil kun tage mig et par timer, sagde han til de andre. Det bliver for skrøbeligt, advarede de 2 andre grise, men den første lille gris lyttede ikke til dem. Han byggede hurtigt sit hus af strå og lagde sig ind for at lune sig. Den anden lille gris, som ikke var helt så doven som den første, besluttede sig for at bygge sit hus af pinde. Det kommer kun til at tage mig 1 dag, sagde han. Og på en dag byggede den anden lille gris sit hus og lagde sig ind for at lune sig. Imens den tredje lille gris advarede ham. Man skal arbejde hårdere end det for at bygge et stærkt hus. Da den tredje lille gris havde besluttet sig for at bruge mursten, tog det ham flere dage at bygge sit hus. Imens legede hans brødre i engen. Efter en stor indsats fik den tredje lille gris færdig med sit hus, der havde solide og tykke vægge. Så fik de 3 små grise øje på den store stykke ulv, og de løb hjem for at låse sig inde i sikkerhed. Ulven kom til huset af strå og sagde, lille gris, luk mig ind. Nej, herr ulv, svarede grisen. Så ulven pustede og prostede og blæste huset omkuld. Den lille gris nåede at løbe hen til sin brors hus af pinde. Men ulven kom også til hans dør og sagde, små grise, luk mig ind. Vi vil ikke lukke dig ind, herr ulv, svarede de 2 små grise. Så pustede og prostede ulven og blæste huset omkuld.
De 2 små grise løb panikslagne hen til murstenshuset. Snart efter kom ulven til døren. Små grise, luk mig ind, sagde han. Nej, det vil vi ikke, sagde grisen. Ulven pustede og pustede og pustede og pustede. Han pustede og pustede endnu hårdere, men han kunne ikke blæse ud som Gud. Så han sig omkring for at finde en vej ind. Ulven sprang op på taget og kiggede ned i skorstenen. Da de 3 små grise havde hørt støjen oppe fra taget, satte de en stor gryde med vand på komfuret. Ulven gled ned af skorstenen og faldt ned i den store gryde med varmt vand. Den ene lille gris satte et låg på gryden og sagde, det bliver enden på den store stykke ulv. I kan begge bo sammen med mig i mit hus, sagde den 3. lille gris, og en stor stykke ulv kan aldrig nogensinde skræmme os igen. Slut. En grisemor havde 3 små grise. En dag sagde hun, I er blevet for store til mit lille hus. Det er på tide, at I får jeres egne huse. De 3 små grise fulgte deres mors råd og gik hver for sig ud for at bygge huse til dem selv. Den første lille gris besluttede sig for at bygge sit hus af strå. Det vil kun tage mig et par timer, sagde han til de andre. Det bliver for skrøbeligt, advarede de 2 andre grise, men den første lille gris lyttede ikke til dem. Han byggede hurtigt sit hus af strå og lagde sig ind for at lune sig. Den anden lille gris, som ikke var helt så doven som den første, besluttede sig for at bygge sit hus af pinde. Det kommer kun til at tage mig 1 dag, sagde han. Og på en dag byggede den anden lille gris sit hus og lagde sig ind for at lune sig. Imens den 3. lille gris advarede ham, man skal arbejde hårdere end det for at bygge et stærkt hus. Da den 3. lille gris havde besluttet sig for at bruge mursten, tog det ham flere dage at bygge sit hus. Imens legede hans brødre i engen. Efter en stor indsats blev den 3. lille gris færdig med sit hus, der havde solide og tykke vægge. Så fik de 3 små grise øje på den store stykke ulv, og de løb hjem for at låse sig inde i sikkerhed. Ulven kom til huset af strå og sagde, lille gris, luk mig ind. Nej, herr ulv, svarede grisen. Så ulven pustede og prustede og blæste huset omkuld. Den lille gris nåede at løbe hen til sin brors hus af pinde. Men ulven kom også til hans dør og sagde, små grise, luk mig ind. Vi vil ikke lukke dig ind, herr ulv, svarede de 2 små grise. Så pustede og prustede ulven og blæste huset omkuld. De 2 små grise løb panikslagne hen til murstenshuset. Snart efter kom ulven til døren. Små grise, luk mig ind, sagde han. Nej, det vil vi ikke, sagde grisen. Ulven pustede og prustede og pustede og pustede. Han pustede og prustede endnu hårdere, men han kunne ikke blæse ud som Gud. Så han sig omkring for at finde en vej ind. Ulven sprang op på taget og kiggede ned i skorstenen. Da de 3 små grise havde hørt støjen oppe fra taget, satte de en stor gryde med vand på komfuret. Ulven gled ned af skorstenen og faldt ned i den store gryde med varmt vand. Den ene lille gris satte et låg på gryden og sagde, det bliver enden på den store stykke ulv. I kan begge bo sammen med mig i mit hus, sagde den 3. lille gris, og en stor stykke ulv kan aldrig nogensinde skræmme os igen.